Godmorgen. Jeg hedder Henrik, og jeg kommer fra Unidrain. Jeg tror, de fleste af jer kender det. Jeg tror, der er en herinde, der kender det særlig godt. Emil, du har faktisk vundet vores 25.000 kroner store legat. Og det vil jeg godt overrække dig her. Vi giver det jo til nogen, som vi synes skiller sig ud, som er en ildsjæl, som brænder for det, de laver, og som gerne vil være en rollemodel for alle andre unge. Det var rigtig fedt at læse om det, du skrev, hvor meget du brænder for dit fag. Så derfor var det rigtig nemt at vælge dig ud blandt de rigtig mange, der har søgt. Så derfor så får du den her. Tillykke med det. Tak skal du have. Skal vi give Emil en hånd? Tak for det. Godt. Hej igen.